Jeg vil tale noget om de to bøger, Shem, Lyset i mørket og Lysets lov. De to bøger, de hænger fuldstændig sammen og er komplementerer forhåbentlig hinanden på bedste vis. Men grundlæggende for de her bøger, det er jo, at jeg jo, hvad ingen hemmelighed er, i mange år har beskæftiget mig med Jesus-skikkelsen, eller Yeshua, som han jo i virkeligheden hedder. Og det forbavser mig egentlig, når man taler med mange mennesker her i Danmark, hvor man bare hurtigt finder ud af, at der hersker en enorm Jesus-forskrækkelse. Og jeg tænker jo tit, jamen altså, de fleste mennesker med folkekirken, de fleste mennesker bliver døbt og konfirmeret, og nogle er blevet gift i kirken osv. Og stadigvæk så, eller jeg vil nærmest sige, som tiden går, bliver der en større og større fremmedgørelse i forhold til den tro eller religion, som vi er en del af, på godt og ondt. Og det er selvfølgelig mange årsager, at det sådan er. Måske er det naturligt nok set i betragtning af, at der ikke er rigtig, altså den, hvad skal vi sige, dybdegående tradition, er langsomt med årene blevet udvandet fuldstændigt. Det vil sige, at man heller ikke i kirken rigtig fordyber sig i hjertets stilhed. Man fordyber sig ikke i traditionen. Man fordyber sig ikke i meditation. Man fordyber sig ikke i noget som helst. Og det er den overfladiskhed og den fremmedgørelse, der ligger en distance ind mellem os og den religion eller den tradition, som er kristendommen. I hele mit arbejde har jeg, som jeg har stået på lige siden jeg var ganske ung omkring alt det her, der har jeg været vidt omkring. Og jeg tror, at den mødet med sufismen, altså den sufismen, som jo i dag betragtes som værende den mystiske del af islam, men som i virkeligheden også altså på mange andre måder er fuldstændig frigjort for den islam, som vi kender i dag. Men det var igennem den, via Hazrat Inayat Khan, sufimesteren, at jeg sådan set fik et fuldstændig nyt syn på kristendommen. Og på den måde selvfølgelig også med Jesus. En anden skikkelse, en anden forfatter og en anden seer, som har betydet utrolig meget for mig i det arbejde, er Edgar Cayce. Edgar Cayce var han bliver kaldt den sovende profet, og han havde den utrolige evne, at han kunne, i en sovende tilstand kunne han ligesom få forbindelse til Akasha, eller det vi kalder den store kosmiske guddommelige hukommelse. Og vi husker jo, at lever jo i et univers, hvor vi er omgivet af information, og selv kvantefysikerne er jo kommet frem til den konklusion. Og lige nøjagtigt den information kunne Edgar Cayce sætte sig i forbindelse med, når han kom ind i den her sovende tilstand. Og det, der var specielt med Edgar Cayce, som egentlig gør hans budskab utroligt troværdigt, det er, at han jo var opdraget meget, meget strengt kristen og opdraget i bibelbæltet i USA. Han gik i søndagsskole, og det var sådan en meget fundamentalistisk form for kristendom, hvor man tog alting bogstaveligt, det der stod i skrifterne, skulle man læse fuldstændig bogstaveligt. Og det gjorde Edgar Cayce også. Og han var et utroligt troende menneske. Og første gang han oplevede, at i sin søvnlignende trance, var blevet spurgt om Jesus og Jesus' hvor havde Jesus været i de år, fra han var 12 år og til han bliver 30, som man ikke rigtig ved noget om. Og da han så vågnede op og får at vide, jamen han havde virkelig svaret sådan og sådan på spørgsmålet, at Jesus havde været i forbindelse med isæerne ved Qumran og på Karmelbjerget i Israel, hvor profeternes skole var etableret, som også var under isæerne. Så blev han jo selvfølgelig i første omgang fuldstændig chokeret, fordi han havde aldrig hørt om isæerne. Han havde aldrig hørt om, at
enten af den historie, som var i Bibelen, at Jesus havde været en tømrer osv. osv. Og langsomt så begyndte der at oprulle sig en historie, blandt andet også, at det her med, at Josef, Jesus' far, Josef, skulle have været en tømrer, det beroede simpelthen også på en fejltagelse, fordi i virkeligheden var han en indviet, som også var under isærernes sekt, og det samme var hans mor, Maria. De var simpelthen begge to isærer. Og senere, da jeg begyndte at læse aramæisk, så forstod jeg, at det udtryk for tømrer, som vi kan læse i Bibelen, det er i virkeligheden på aramæisk skal oversættes som arkitekt, men ikke arkitekt sådan i bogstavelig forstand, men arkitekt, ligesom vi forestiller os en frimurer, er jo heller ikke en murer, der går rundt og murer huse på den måde. Men det er en metafor for et menneske, som har overblik over Guds plan, over Guds bygningsværk, over Guds skaberværk. Så på den måde var Josef en arkitekt, altså en bygmester, en bygherre. Så det forandrer jo også fuldstændig vores billede af, at Jesus skulle være opvokset under forholdsvis primitive vilkår, hvad absolut ikke nødvendigvis er tilfældet. Men vi ved i hvert fald nu, og via både den forskning, der er foregået, og også efterhånden, som man begynder at dykke ned i dødehavsskrifterne, som jo isærerne var ophavsmænd til, der ser vi nu, at der er nogle fuldstændig unikke pendanter til bjergprædikenen, som Jesus holder mange år senere. Og det er det eneste skrift, man nogensinde har fundet, som er i familie med bjergprædikenen. Det har man fundet i dødehavsskrifterne. Så alene af den grund kan vi se, at der må have været en meget, meget tæt forbindelse mellem Jesus og isærerne. Og når man læser Edgar Cayce, og hvad han skriver om de her ting, og har sagt om Jesus og isærerne, så er der jo slet ingen tvivl om, at de er forbundne. For mit eget vedkommende, så har jeg altid haft den fornemmelse, også inden at jeg læste Edgar Cayce, at Jesus og isærerne at Jesus var især og havde fået sin uddannelse der. Det er der for mig slet ingen tvivl om. Man kan sige, at det, der sker fra det øjeblik, hvor Jesus går ud, eller Yeshua går ud og begynder sin mission i offentligheden, der foretager han sig på en måde et brud med, hvad isærerne ellers har gjort. Men det skal vi forstå, det gør han udelukkende, fordi han er Messias, og det anerkender isærerne. Han er jo den, som de har ventet på og forberedt vejen for i over 100 år. Så derfor kan man sige, at efter Jesus ikke er der mere, så går gruppen langsomt i opløsning. Og vi skal forestille os, at der er ca. 5.000 isærer i det hellige land på det tidspunkt. Og de finder nu ind i det, som vi senere lærer at kende som gnostiske grupper af forskellige art. Der er også mange, der har udtrykt forundring over, at isærerne som den eneste jødiske sekt fra Jesus tid ikke er omtalt i Nyt Testamente. Det er sadducæerne og farisæerne. Men måske skulle man forestille sig, at det kunne have været isærerne, der har skrevet hele det Nye Testamente, eller i hvert fald dele af det. Så det er en af grundene til, at de ikke har nævnt sig selv. I hvert fald så er der for mig ingen tvivl om, at det er især, der står bag det Nye Testamente og alle de testamenter, som man fandt ved Nag Hammadi i Egypten i 1945. Men noget af det, som jeg synes, der er essentielt at forstå ved denne her Jesus, det er, at når man nu ser, at han er den messias, som jøderne har talt om, og specielt isærerne har forventet, så skal vi gå endnu længere tilbage. Fordi når vi også, både når vi ser, hvad Edgar Cayce har sagt om Jesus, så forstår vi, at han
som jo har læst skrifterne, men som for eksempel ikke kendte Enoks bog. Enoks bog var en gammeltestamentlig bog, som er en af de mest populære bøger, man fandt på Qumran, altså blandt dødehavsskrifterne. Jeg tror, den er der i 20-25 forskellige kopier. Så det har været en bog, især har brugt utrolig meget. Men i den kan man læse, at Enoch får forbindelse med englene, Uriel, og bliver taget, løftet op, altså på et højere bevidsthedsplan, hvor han får lov at se ind i skabelsen. Han kommer tilbage før tid og sted. Og der ser han noget yderst forunderligt, og som er så fantastisk beskrevet i Enochs bog. Der får han lov at se den udvalgte træde frem for den gamle af dage. Eller åndernes herre, Lord of Spirits. Og den udvalgte, The Chosen One, står lyslevende der. Menneskesønnen, bliver der sagt. Hvem er han, siger Enoch. Han er menneskesønnen, siger Uriel. Han er den udvalgte. Han er den første sjæl, der nu bliver sat ind på jordplanet. Han er menneskehedens storebror. Hvis du ikke kender Enochs bog, så se om du kan få fat i et eksemplar. Du kan låne den på biblioteket. Den findes i en samling skrifter, som man kalder de gamle testamentlige pseudepigrafer. Og der findes første og anden Enochs bog i. Men der findes også en utrolig smuk engelsk oversættelse, den første og den ældste, af Charles, som jeg også kan anbefale. Men prøv at læse. Desværre, så i den her udgave, den danske udgave af Lysets Lov, har jeg ikke nået at få det med omkring Enochs bog, men det kan fås i den engelske udgave, The Law of Light. Så der kan man også finde nogle udvalgte passager. Men så vi skal altså forestille os, at Jesus, hvem er Jesus i virkeligheden? Han er jo ikke en, der bare er dumpet ned for ingenting. Han er den sjæl, der også bliver Adam. Og Adam betyder jo et menneske, men det betyder på aramæisk blod og jord. Adamas. Adam. Dam betyder blod. Og til sammen så bliver det sådan en inkarnation af et menneske, blod og jord, altså et fysisk gjort, manifesteret individ. Og Jesus er den første som Adam, der kommer ind på jordplanen. Og det er alt sammen også noget, Edgar Cayce har beskrevet. Og selvfølgelig i første omgang til stor forundring for ham selv, fordi det går jo fuldstændig på tværs af den kristne, på mange måder begrænsede teologi, som han var opvokset med. Men så Edgar Cayce har altså beskrevet en lang række af de her inkarnationer, som Jesus-skikkelsen må igennem, indtil han som Yeshua udfolder hele sit potentiale. Og det er hans indtil hidtil seneste inkarnation, og det er derfor, at jeg mener, at den er så vigtig. Og det er derfor, vi bliver nødt til at se Jesus eller Yeshua i et fuldstændig nyt lys, og forstå, at det ikke er noget, der er et overstået kapitel. Det er måske knap nok begyndt. Jeg tænker, at så længe du og jeg ikke forstår, hvem Yeshua er, så er den jo altså ikke, så den hele Yeshuas epoke slet ikke begyndt endnu. Og det er det, der står og venter, at vi skal få åbent ører og øjne, fordi det er jo også det, der bliver sagt. Jeg har det sådan, at efter jeg begyndte at læse Nyt Testamente i lyset af det aramæiske sprog, der hver eneste dag, der udfordrer sig en fuldstændig nye indsigter omkring, hvad hele det her mysterium er for noget. Altså en forunderlig ting, og jeg må sige, at jeg begynder at forstå, når mystikerne lovpriser Yeshua, uanset hvilken tradition de så kommer fra. Fordi han på alle måder er vort forbillede. Han siger jo selv i Nyt Testamente,
hvis I følger mit eksempel, vil I kunne gøre større gerninger end jeg, større mirakler end jeg. Og når han har sagt det, så bliver vi jo nødt til at se på, jamen hvad er det for gerninger, som Yeshua gør? Og det er jo, han går rundt og hjælper andre mennesker, helbreder dem. Men han gør det jo, fordi at han forstår fuldstændig et menneskes potentiale. Han er faktisk inkarnationen af det udfoldede menneskelige potentiale. Og han forstår, at alt, hvad et menneske kommer med, og alt, hvad et menneske gør ved sig selv. Vi skal jo forstå, at et menneske er et yderst sensitivt individ. Og hvis bare vi var klar over, hvor følsomme vi i virkeligheden er, så er der så mange ting, vi ikke vil udsætte os selv for. Eller vi vil udsætte vores børn for. Og vi må sige, at det er jo altså på mange måder, selvom at vi mener, at vi er enormt avanceret i 2015 her på jorden, så kan man sige, at det, den eneste forskel, der egentlig er på mennesket på Jesu tid og så på os, det er, at vi har opfundet nogle knapper og dippedutter, som vi kan trykke på, og så sker der nogle ting. Altså jeg hørte engang en debat, hvor der var en mand, der sagde, jamen, mennesket har opfundet elektriciteten, for eksempel. Det er jo helt fantastisk. Men altså, det er jo noget sludder. Elektricitet har jo altid været her. Vi har fundet ud af, hvordan vi kan kanalisere elektricitet ind i nogle veje, så vi kan få elektrisk lys, så vi kan trykke på en knap, og vi kan slukke den og tænde den. Men det er stort set også alt. Vores dybeste indsigt har vi fuldstændig sat over styr i jagten på materielle ting. Og jeg vil da sige, at vi har jo selvfølgelig fået en materiel højnet levestandard, men den åndelige er jo gået fuldstændig i fløjten på baggrund af det. Så det mener jeg, derfor er det så essentielt, at når man taler om spiritualitet, så er det noget meget jordnært. Det er at forstå, at det potentiale, som Yeshua taler om, skal udfoldes her og nu, her på jorden. Og hvis vi ikke forstår det, jamen, så er der ingen grund til at være her, simpelthen. Hvis vi tror, vi er her for vores egen skyld, for at kunne skrave ting og sager sammen, og for at kunne hygge os på andres bekostning, så må vi tro om, fordi så lever vi på en enorm løgn. Sigeren Kalle de Montségur, som jeg jo havde den privilegium at arbejde sammen med, han sagde tit, hvis bare folk kunne se det, som jeg er i stand til at se, så ville de fuldstændig lægge deres liv om. Og det må jeg sige, sådan har jeg det også. Altså hvis bare mennesket var klar over, hvem det i virkeligheden var, så ville alt være anderledes. Men altså, det er det, som Yeshua er kommet her for at fortælle os. Følg mit eksempel, og I kunne gøre større gerninger end jeg. Et andet sted siger han, I er alle Guds børn. Det vil sige, at Yeshua er ikke den eneste. Han er ikke den enbårne, Guds enbårne søn. Det er en teologi, som altså kirken har opfundet, og nogle teologer har opfundet. Der er absolut ingen belæg for det i Bibelen eller i Nye Testamentet. Tværtimod, så det ord, som er oversat som enbåren, det betyder den første fødte. Og det er jo noget ganske andet. Og det vil sige, at Jesu er den første sjæl. Han er vores storebror, og han er gået i forvejen for at vise, hvilke muligheder vi har. Men jeg synes, det der er vigtigst, og det som jeg forsøger på at gengive i Lysets Lov, som jo i virkeligheden prøver at gå tæt ind på Ny Testamente, og se, hvis man læser skriften igennem det aramæiske sprog, hvad åbenbarer der så? Og den Lysets Lov, der er tale om, er jo i virkeligheden ikke en lov, som er skrevet. Det er en lov, vi bærer i hjertet. Og uanset hvor mange love mennesket laver og ikke laver, og mange så bærer vi alle sammen rundt på den lov, som ligger i vores hjerte. Og det er den, det handler om. Det er den, der skal udfoldes. Og når vi forstår den, så er der så mange ting, som vi lige pludselig indser er katastrofalt, at vi foretager os hist og dit. Altså, vi er nødt til at forstå, at
at hver gang vi overtræder den lov, så lægger vi et å på vores egne skuldre. Altså når vi oplever, at vores liv det ikke fungerer, så bliver vi nødt til at ransage os selv dybt. Og prøve at... Det. Altså jeg vil næsten sige, hver eneste gang vi kommer ud for noget modstand, hver gang vi bliver ramt af en sygdom, hver gang at vi kommer ud for ting, som vi ikke synes er behagelige, så skal vi faktisk se det som positive muligheder. Det er faktisk små gaver for Gud, kunne man sige. Det er muligheder for os til at træde et skridt højere op. At løfte os og op over os selv. Og hvis man kunne tale om, at der findes en højere indvielse i den jordiske inkarnation, så efter min mening er det hver gang, at man overvinder sig selv og sit lille ego og sine egne småtterier. Hver gang vi løfter os ud af de små sko, som jo er så snærende og begrænsende. Altså når man er nede i de små skos verden, så kan man jo kun se sig selv og sin egen smerte, og man farer forvirret rundt dernede, og man kan kun se sine egne behov. Så det er derfor, det er vigtigt, at vi må løfte os op. Fordi så kan vi begynde at se hinanden. Vi kan begynde at se hinanden i øjnene, og vi kan begynde at rumme andre end kun os selv. Og det er egentlig det, som Yeshua han forstår så godt, at han prøver på at vise os på alle måder. Igennem den opoffrelse, den hengivenhed, han lægger frem. Og så er der en anden ting, jeg synes, der er så vigtigt og så smukt ved Jesus. Det er hans klarhed. Hans fuldstændige præcision og elegance. Han er til stede nu. Han ryster ikke på hånden. Og der er ikke noget. Der er kun enhed. Min far og jeg er ét, siger han. Og det er den enhed, som han prøver på at vise os, hvordan vi kan opnå. Og der bliver sagt, sig ja, når du mener ja. Og nej, når du mener nej. Kom til tiden. Kend det rette tidspunkt. Hvornår er det rette tidspunkt? Lad være med at lade dig frustrere over, at du møder modstand. Fordi når du møder modstand, så er det måske, fordi du er for tidligt på den. Måske er du for sent. Det er vigtigt. Jeg kan kun anbefale, altså, hvis ikke du læser Lysets Lov, så kan du sagtens leve dit liv uden. Men jeg vil anbefale dig at få fat i en god udgave af det Nye Testamente. Og begynde at læse det fuldstændig med friske øjne. Og måske læse det med baggrund i nogle af de ting, som jeg har sagt her. Hvem er Yeshua? Og hvorfor er han så vigtig? Og han går ikke væk. Han vil blive ved med at være her, indtil at vi har forstået budskabet. Og der er jo meget tale om, at Messias skal komme igen. Men jeg er sikker på, at den Messias, han kan først komme, når vi begynder at åbne hjerterne for ham. Altså, det er den gyldne port i Jerusalem, som Messias skal træde ind igennem. Det er vores hjerteport. Så den første forudsætning for, at vi overhovedet kan få en forbindelse til Yeshua, det er, at vi begynder at arbejde med at åbne hjertet. Og det kan vi gøre simpelthen igennem bønsarbejde, igennem meditation, og igennem at have vores opmærksomhed skærpet på det, der er vigtigt i vores liv. Og så må vi hver især gøre op med os selv, hvad er vigtigt i vores liv. Hvad er vigtigt i dit liv? Hvad er vigtigt i mit liv? Det er der kun dig og mig, der kan afgøre. Og det er os, der skal tage den beslutning og finde ud af, det her, det er vigtigt i mit liv, og det vil jeg bruge resten af mine dage på. Og i det øjeblik, der kommer Yeshua igen, eller Messias igen. Det er Messias anden genkomst. Det er i det øjeblik, at vi lukker ham ind i vores hjerte. Og fra dag af,
der bliver den, det sindhedsfrø af lys, som vi alle sammen bærer rundt på, nemlig Shem, lyset, som jeg har beskrevet i lyset i mørket, det vil blive aktiveret. Det ligger der hele tiden, men det skal bevidstgøres, for at det kan begynde at skinne. Det er det lys, som ikke må sættes under en skibbe. Det er det lys, som vi simpelthen må lade skinne frit, fordi det er derfor, vi har fået det. Og det er måske vores første, jeg vil ikke sige forbrydelse, men det er jo en enorm begrænsning, når vi i den grad ikke lader det skinne. Og nu, hvornår gør vi ikke det? Hver gang vi går op mod naturen. Og hvornår går vi op mod naturen? Det gør vi i stort set næsten alle, på alle områder af den måde, vi lever på. Hver gang, at vi behandler dyrene som ting og sager, som vi bare har ud, altså så overtræder vi lysets lov, og vi lægger et åg på vores skuldre. Prøv at gå ind i en svinestal og se, hvordan vi behandler vores dyr. Og så vil du simpelthen... Ved du hvad? Jeg blev engang inviteret over på Samsø Svineslagteri. Og det var dengang, jeg lige flyttede til Samsø. Jeg sagde ja, fordi jeg følte, at alt andet ville være uhøfligt. Og i den time, som gennemgangen af slagteriet varede, der gik jeg bare bad for de grise. Det var simpelthen en af de skrækkeligste oplevelser, jeg nogensinde har oplevet. Men du skal bare tænke på, at hver gang du spiser et stykke bacon, hver gang du spiser et stykke svinekød, så er det altså dyr. Med mindre det er økologisk og det er fritgående dyr, vi taler om, så er det altså dyr, der har lidt... Du forestiller dig, hvilke lidelser så de dyr de må gennemgå, for at vi kan sidde og spise noget billig flæskesteg. Hver gang vi leger med naturen, for eksempel gensplicer dit og dat, for at opnå effektivitet og billige andre fødevarer, så overtræder vi lysets lov. Simpelthen, så simpelt er det. Hver gang vi putter gift ud på jorden, hver gang vi putter gift i mad, hver gang vi forgifter os selv, også tankemæssigt, det skal vi jo ikke glemme, også den tankemæssige forgiftning er jo katastrofal. Så vi er nødt til at arbejde med hele paletten. Ikke kun vores tankegods og vores psyke osv., men også det fysiske. Og at være et spirituelt menneske betyder jo ikke at svæve rundt oppe imellem himmel og jord. Nej, det er at udfolde paradiset her på jorden. Himlen på jorden. Simpelthen. Så enkelt er det. Ellers var der ingen grund til, at vi var her. Jeg ved godt, man i Østen siger, at det er en illusion. Alt her på jorden er en illusion. Det er meget fint. Men så befinder vi os altså i et værksted her, som kan være en illusion, og det kan være fint nok. Men vi er her jo altså af en grund. Så det her, det er et beskyttet værksted på mange måder for en gruppe tumper, som altså må prøve at finde ud af at bruge de muligheder, der er her, og så lære af dem, fordi det er derfor, vi er her. Vi er her for at lære af vores oplevelser, gøre os nogle erfaringer. Men vi er her sørme også for at tænde lys, først og fremmest i det indre, så det kan skinne ud på resten af verden. Godt. Jeg tror, det var de sidste ord i den her prædiken. Men altså, I kan læse mere om det i Lysets Lov og i Lyset i Mørket. På et tidspunkt, måske vil jeg prøve at gennemgå nogle af de øvelser, der er beskrevet i bøgerne. Tak for nu.